Det er skide ærgerligt, at det er så sådan her. Det er synd på. Ja. Jeg vil godt se den, der tør gå mod formanden. Han gør ikke i hvert fald. Er der mere, at jeg synger langsomt? Ja. Hvad skal vi gøre? Den du gerne vil have. En, du begynder at tænke mig at spørge dig. Lov mig en. Ikke så fræk. Og jeg er ikke cykel med. Ikke noget med. Nå, du fri. Jeg har aldrig op på sådan noget mere. Jeg har stået der Hardy, han skal cykle på det lort der. Så er du fri for at stå af. Jamen, jeg stod sgu op på den sidste år. Og jeg sad og tænkte, nej, hvad er det her for noget? Det går aldrig godt. Og jeg kan ikke huske, hvordan jeg kom af. Du ved godt. Jeg må jo ringe hjem efter cykelstativ. Det er for trøsten. Nå, nu skal vi her. En idiot ad gangen, nu er det fint op på onsdag. Vi kan jo mange, ikke? Og det skal jo være lidt lystigt det her. Hvad er de her kedelige misser? Ja, lige meget. Så nu skal I tænke på, at jeg er en 16-årig pige, sådan en 15-16-årig pige fra Huns. Det er nemt. Fra Huns. Jeg er over fra Huns. Det kaldte de Hunsted i gamle dage, de lokale. Og jeg har været til bal på krogen. Nej, Strandborgen. Det var sgu sidste år, jeg var til bal på krogen. Ja, men man kan jo ikke huske noget i den alder her. Nå. Jeg prøver at få taget chokolade på, og jeg er 15-16 år. Ved et fagforeningsbal i fjor traf jeg på en styrmand, der hed Mor. Efter ballet skulle vi følges af. Og så sagde jeg, ned i valg. De varme lande, dem er jeg bidt i. Jeg vil så gerne ned og se Tahiti. Og så sagde styrmanden, jeg skal tage med mig. Jeg skal i aften netop samme vej. Du kan få plads i hytten. Og så kan der komme gratis over pytten. Før jeg vidste alle spor, så er jeg altså blevet bragt ombord. Mor han sagde til mig, lille skat, gem dig i hytten dag og nat. Ingen må se, jeg har en pige med. Gå derfor hen og gem dig ned. Og der lød tude, og så lette skuden. Og jeg tager farvel til Danmark gennem ruden. Og et sidste blik på det gamle land. Så stod jeg ret og sang, du danske mand. Så sagde styrmanden bange, du kan vel andet end at synge sange? Og jeg blev så flov. Det svarede jo, jeg havde aldrig spekuleret på. 14 dage efter spurgte jeg, tror de snart Tahiti nærmer sig? Og svaret lød, med lidt tålmodighed, når vi sikkert derned. Så med Tahiti-tanken blev jeg fortrolig med min styrmandspjanken. Og når man selv er på åben vand, forstår man bedre sømandstankegang på land. Der er så trist på et land, og man kunne blive forelsket i sektanten. Så det var heldigt for styrmand Mor. Han havde frisk forsyning med ombord. Men pludselig en dag så vendte jeg. Hvor styrmand Mor skulle vise sig. Så var der en kaptajn, der sagde, hvem er de? Hvor er de fra? Hvad gør de her på min stolte skude? Jeg svarer lige på nippet til at skude. Jeg tager til Tahiti med styrmand Mor. Og så sagde kaptajnen, ved de hvad jeg tror? Det er en dum lille fregne, som sådan tror, de kommer nogen vegne. Ja, den tror de sejler med. Det er